Jeg valgte at gå på Østerskov efter skole, da jeg fandt ud af, hvor godt fællesskabet det var heroppe. Som jeg fandt ud af, da jeg var oppe første gang på Østerskov Akademiet, hvor jeg hørte, det blev inddraget i alle mulige forskellige scenarier. Det bedste ved at gå på linjefaget rollespil er, at man lærer en hel masse forskellige ting om, hvordan man spiller rollespil. Man lærer at inddrage flere følelser i de forskellige scener, man spiller. Fællesskabet på skolen er helt fantastisk, og det er helt unikt, fordi man dømmer ikke eleverne eller hinanden her på skolen for deres interesser, deres køn, deres seksualitet. Vi er sådan en meget åben skole.